Velkommen alle sammen. Velkommen til skolekirkeprojektet rundt om Rødhalsen. Lige nu skal flere ugers forberedelse hjemme på skolen blive til en kæmpe oplevelse her i Fonsbæk Kirke. En fortæller, et professionelt blæseorkester, og så alle I glade og syngende børn med en baggrundsviden om en stor forfatter og hendes legender, om en stor filosof og hans ytringer, om et stort menneske, der efter sigende døde for menneskers skyld. Og nu er vi bare så tæt på og skal i gang. Er I klar? Er I klar? Det er bare så godt. Og her, der står en mand. Han hedder Christian. Han er dirigent. Og det er faktisk ham, der sørger for, at vi får noget rigtig fin musik, som vi kan synge til lige om lidt. Men hvis I kigger rundt her, så står der en hel række af stole her, og de er tomme. Og nu kan Christian jo ikke nå at flytte sig fra den ene stol til den anden for at spille alle instrumenter. Han kan heller ikke, siger han endda. Men vi har simpelthen besøg af et musikkorps i dag, og det er et helt specielt musikkorps. Er der nogen herinde, der har hørt om dronning Margrethe? Ej, det er jeg bare rigtig glad for, at der er nogen, der har hånden op. Er der nogen, der har hørt om hendes mand, prinsgemalen Henrik? Ja, det er der også nogen, der har. Og ved hvad, her i vores land, der kan vores konger, dronninger og prinser og prinsesser, de kan rigtig godt lide musik. Det er faktisk noget, de går rigtig meget op i. Og derfor har de deres egne musikorkester. Dronningen har et orkester, der hører til over i København. Og det orkester, vi skal synge sammen med i dag, de hører til i Viborg og i Skive. Og det er prinsgemalens musikkorps. Så de er vant til at rejse rundt i Danmark og spille for dronningen og hendes familie. De har også været i Frankrig. Er det nogen af jer, der har hørt, hvad dronningen og prinsgemalen laver i Frankrig nogle gange? Dernede, hvad siger I? De har et slot dernede, som de tager ned og er på en gang imellem. Og det har vores orkester også været nede og spille. Så det her orkester, de er vant til at spille sammen med den kongelige familie. De er vant til at spille, når der skal være fest. I dag, der skal de ikke spille med den kongelige familie. De skal spille med børnene her fra Ikast og Isenvad og Klovborg. Men fælles, ligesom når det er i kongehuset, så er der fest, når det her musikkorps de kommer. Så velkommen til en fest med musikkorpset. Men for at få dem herind, så bliver vi nødt til at gøre noget. Og der skal I altså hjælpe. Er I med på det? Det er nemlig sådan, at de er ikke prinser. Men de er godt nok det tætteste på, man kan komme af os, der er her i dag i hvert fald. Så vi vil prøve at kalde på dem, som om de er prinser. Er I med på det? Skal I sige? Thank you.
Der var en gang, hvor Herre gav sig til at skabe verden. Han skabte mennesker og dyr. Og nu sad han i paradiset og malede fugle. Det var også den gang, æslet fik sine lange, lange ører. Æslet, det var noget så glemsomt. Så måtte det gå tilbage til vor Herre og spørge, åh, hvad var det nu, jeg hed? Da æslet kom for tredje gang og spurgte, hvad var det nu, jeg hed? Så trak vor Herre æslet i ørerne tre gange og sagde, æsel, æsel, æsel. Det var også den gang, hvor bien blev straffet. Bien var rigtig glad for honning. Men alle mennesker og andre dyr, der kom og ville smage dens honning, dem stak den med sin giftige stik. Det så vor Herre. Han kaldte bien til orden. Jeg gav dig det sødeste af alt det skabte, men jeg gav dig ikke lov til at være hård mod din næste. Så husk derfor, hver gang du stikker nogen, der vil smage din honning, så må du dø. Da dagen var ved at være omme, så fik vor Herre lyst til at skabe en lille grå fugl. Du skal hedde Rødhals, sagde han, og lod fuglen flyve. Den lille Rødhals fløj ned på den skønne jord og kiggede på alle farverne. Planter og fugle i alle farver. Og så fik den lyst til at se på sig selv. Og den kiggede. Og så den. Den var aldeles grå over det hele. Det var mærkeligt, tænkte den. Ikke en eneste rød fjer har jeg fået. Skønt, der var helt bange, og hjertet det hamrede heftigt i brystet på den, så fløj den tilbage til vor Herre. Den satte sig på vor Herres hånd. Og så spurgte vor Herre, hvad vil du? Der er bare noget, jeg gerne vil spørge om, sagde en lille fugl. Jamen, hvad vil du vide, spurgte vor Herre. Ja, hvorfor hedder jeg Rødhals, når jeg ikke har en eneste rød fjer? Den kiggede rundt på den skønne jord, og så tænkte den, hvis bare jeg kunne få et lille bitte gnist af noget rødt på mit bryst, så ville jeg blive en rigtig flot fugl, og så ville mit navn passe. Hvorfor skal jeg hedde Rødhals, når jeg ikke har en eneste rød fjer? Inde i sig selv, der håbede den, at vor Herre ville sige, åh nej, lille ven, det har jeg helt glemt. Kom herhen, så skal jeg male dine halefjer. Rødhals har jeg kaldt dig, og Rødhals skal dit navn være. Du må selv sørge for at gøre dig fortjent til den røde farve, sagde vor Herre. Den lille fugl fløj ned i paradiset og tænkte på, hvad i alverden den kunne gøre for at skaffe sig den røde farve. Det eneste, den kunne komme i tanke om, det var at bygge en rede i en tjørnebusk. Og her sad den nu, og det var som om den ventede på, at der skulle falde et lille bitte rosenblad ned og sætte sig på den strube og give den farve. Thank you.
Mange, mange år er gået siden den dag, der var jordens gladeste dag. Dyr og mennesker har forladt paradiset. Der er bygget mægtige tårne og templer. Og mennesket har lært at dyrke jorden. Mennesket har lært at sejle over verdens have. Mennesket har skaffet sig klæder og prydelser. Men så oprandt den dag, den helt, helt specielle dag, som menneskeslægten skulle mindes for altid. Det var morgen i Jerusalem. Rødhalsen sad og sang for sine unger, der var godt gemt i en tjørnebusk. Den fortalte sine unger om den fantastiske morgen, da verden blev skabt, og den fik sit navn Rødhals, fuldstændig som alle rødhalse har fortalt det for deres unger frem til i dag. Men se nu, sagde rødhalsen. Mange, mange unger er kommet ud af æggene, men ingen har fået den røde farve. Mange roser er knuppet, men rødhalsen er stadig en grå lille fugl. Jamen, råbte alle ungerne, har I da slet ikke gjort noget for at skaffe jer den røde farve? Vi har gjort alt, hvad vi kunne, sagde rødhalsen. Allerede den første rødhals mødte en anden rødhals, og de blev forelsket. De blev så forelsket, at det var kærlighed. Rødhalsen tænkte, da den mærkede sit hjerte svulme i sit bryst. Det er nok vor herres mening, at jeg skal elske så varmt og så meget, at det vil farve mine fjer røde. Men ak nej, den blev skuffet, som alle andre er blevet skuffet, og som I vil blive skuffet. Også sat vores håb til sangen, sagde rødhalsen. Allerede den første rødhals var så begejstret for at synge, at den kunne mærke sit bryst gløde af begejstring. Ak, tænkte den, det er nok sangens glød, som bor i min sjæl, der skal give mig den røde farve. Men ak, den blev skuffet, som også I vil blive skuffet. Ungerne var endnu mere bedrøvet, og de pippede løs. Allerede den første rødhals udviste mod og tapperhed, sagde rødhalsen. Den kæmpede med de andre fugle, så den tænkte, at alt den tapperhed ville nok farve dens bryst rødt. Men ak, den blev skuffet, som også I vil blive skuffet. Thank you.
De små fugleunger, de pippede kægt, og de tænkte, at de nok skulle gøre sig så udmærket, at de ville få den røde farve. Men de vidste godt nok ikke, hvad de kunne gøre, ud over at elske og synge og kæmpe. Pludselig blev rødhalsen helt tavs. Ud af Jerusalems porte kom der en hel masse mennesker dragende. De hastede hen imod højen uden for byen, og de var på vej lige hen, hvor rødhalsen havde sin rede. Der var ryttere på vældige heste, der var stridsmænd med lange spyd, og der var bødler med navler og med hamre. Der var præster, der var dommere, og der var kvinder, der græd. Og frem for alt, så var der en vrimmel af mennesker, der hylede og skreg. Den lille fugl var bange for, at alle de folk skulle træde på dens rede, og dens unger dermed ville blive dræbt. Pas på, pas på, tag jer i agt, ryk jer sammen og vær helt stille. Nu kommer der en hest hen over os. Nu kommer der en soldat med jernbeslåede sandaler. Nu kommer hele flokken stormende. Den lille fugl fløj ned i reden, bredte vingerne ud over sine unger. Nej, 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 det her, det må I ikke se, sagde den. Kig væk, det er et frygteligt syn. Det er tre forbrydere, der skal korsfæstes. Og hvor er mennesker dog grusomme. Det er ikke nok, at de navler disse tre stakkels mænd til et kors. På den ene mands hoved, der har de presset en krans af tårne. Og nu ser jeg, at tårnene har stukket hans pande, og der flyder blod. Og den mand er så skøn og ser sig om med så kærligt et blik, at alle burde elske ham. Det er som om mit hjerte bliver gennemboret af en pilespids, når jeg ser ham lide. Thank you.
Hvis jeg var min bror ørnen, så ville jeg rive navlerne ud af hans hænder. Og med mine skarpe klør, så ville jeg jage alle dem væk, der pinte ham. Nu så rødhalsen, at der dryppede blod på Jesu pande. Da måtte den gøre noget. Skønt jeg er lille og svag, så kan jeg måske gøre noget for at hjælpe det stakkels forpinte menneske. Jeg må hive tornen ud af hans pande. Og rødhalsen fløj hen, og med sit næb rykkede den og rykkede den i tornen i Jesu pande. Endelig fik den tornen ud, og der faldt en bloddråbe ned på brystet af den lille grå fugl. Den opdagede det slet ikke, for i det samme hviskede Jesus: "For din barmhjertigheds skyld, så har du nu genvundet det, som din slægt forgæves har efterstræbt lige siden verden blev skabt." Rødhalsen fløj tilbage til sine unger, og de så straks, at deres mor var forandret. "Mor, mor, dit bryst er helt rødt, og dine halefjer, de er rødere end roser." "Det betyder ingenting," sagde moren. "Det forsvinder igen. Det er blot lidt blod fra den stakkels mands pande." Men lige meget, hvor meget fuglen vaskede sig og badede sig, så forsvandt den røde farve aldrig. Og sådan blev det med dens unger og med deres unger. Og helt frem til i dag, så skinner den blodrøde farve på rødhalsens strube og rødhalsens halefjer. Thank you.
folkekirkens